Hvad er H500? H500 er et tilstandsovervågningsapparat med gateway-funktionalitet. Det gør det muligt at visualisere selv komplekse anlæg på en enkel måde. Derudover har vi 2 Ethernet-grænseflader ombord. De giver mulighed for at adskille sensornetværket fra virksomhedens interne netværk. Desuden er idriftsættelse af bændderudstyr meget enkel via dette produkt. Vi understøtter flere kommunikationsprotokoller såsom Modbus TCP, Modbus RTU, SNMP og MQTT. Derudover kan tredjepartsenheder nemt integreres. Enheden har 8 digitale indgange til behandling, eksterne digitale signaler. Den har også 3 relæudgange, der kan anvendes til styring af eksempelvis signallamper eller akustiske signalgivere. Ved alarmer i anlægget kan der desuden sendes e-mail-notifikationer. Vi har også indbygget USB-C-porte for at muliggøre serviceadgang. Alt dette gør efter min mening H500 til noget særligt og unikt.